Hej og velkommen til en gaming og velkommen til en video på kanalen, og igen er tid til Fortnite. Det er også Lego Fortnite igen. Det er igen sammen med far. Han har virkelig været med her på kanalen rigtig mange gange også. Men det skal ikke være survival. Det er sandbox. Og det, hvis det var Minecraft, så er det det man kalder for kreativ. Altså det er lidt det samme. Altså hvor du har uendelig af alt, og du kan bare bygge lige hvad du vil. Og så det fede ved Lego Fortnite, det er, at der er så sådan en struktur, du kan bygge efter. Så det bliver lidt nemmere. Ja, det bliver måske lidt svært at kende forskel på mig og far, fordi vi har præcis det samme skin. Sådan, ja, far. Du skal lige komme op. Dobbelttryk space. Se, så kan du flyve. Så flyv lige herhen. Du skal lige snakke med ham her, så du ved, hvordan det foregår. Jeg bygger mit eget hus. Hvor vil jeg gerne have et hus hen? Jamen, jeg bygger mit hus. Det er sådan en ruin. Jeg bygger mit hus her. Build. Builds. Hvorhen er den der, som jeg godt kan lide? Ikke den her. Skal den lige vende mod far. Nå. Tid til at gå i gang. Der er to af dem her. Så er der to af dem her. De skal der. Og der. Så er der syv af dem her. Og det fede ved det her, det er, at man ikke behøver at hente materialer, man skal bare lave lige, hvad man vil. Det er kun fantasien, der sætter grænser, altså. Ja, og det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er rigtig svært at bygge det selv, fordi når man skal lave gulv og tag til sådan en anden etage, det er sygt svært, når man ikke har dem, når man ikke har de her, som du kan sætte dem ind i, altså de her blåde, når man bygger strukturer. Så derfor kan jeg bedre lige bygge efter strukturer. Ja, det er den der. Okay, skal have... Og dem her, dem er der rigtig mange af. Jeg ved bare, at faren bygger en af de der med blåt tag. Dem er jeg ikke glad for. Eller bygger han sin egen stil? Det ligner det, han gør. Det kommer bare til at være fremragende. Sådan der. Bang! Der. Der.
Kan jeg ikke sætte den ind? Der. Bang. Og så siger det Kalabin. Og så siger det Wang. Og så siger det Ching Chong. Bam. Oh, så siger det Fø. Og bang. Så er egentlig færdig med første etage. Speedrunner bare det her fuldstændig. Går sikkert bare mega godt for far. Wow far, jeg kan se dit hus. Det ser bare så flot ud. Hvor det går nemt, mand. Jeg tror engang fars hus når blev færdig. Hvad hedder det? Før den her video den er færdig, mand. For det ser da bare fremragende ud. Okay, jeg ved ikke, hvad der var forskellen. Nu begynder det at regne. Men det er lige meget, fordi jeg har allerede fået tag på. Det er far ikke. Na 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 na.
Ej, hvor går det nemt, mand. Jeg har faktisk fundet ud af, at man kan faktisk egentlig godt dø i det her spil. Hvis du altså bruger dynamit og bomber dig selv. Så laver vi lige en trappe. Building parts, stairs. Sådan en her, der passer til mig. Sådan en lille en. Her tæt på. Jeg skal nok lige at sådan der. Den prøver vi lige at sætte igen. Skal den sådan? Sådan her. Nej, fordi der er stadig græs under dem. Det gider jeg ikke have. Prøv lige en sidste gang. Foundations. Man kan stadig ikke lige komme op. Nej, jeg smadrer virkelig ikke det. Nej.
Sådan der. Åh, nej. Åh, du har lige lov til på. Vi skal ikke have græs ind i huset. Det er godt med fundationer. Hvad har far gang i? Det ser godt nok mærkeligt ud. Jeg tænker, det er tid til at sætte lidt lys. Nej, du er ikke... Hvad? What? Jeg tænker, den er bedst. Sådan der. Jeg sætter lys rundt omkring fra mit hus og hen til fars. Skal fange den fugl. Hvor er den? What, den er dårlig. Mælk. Mælk. Ej, hvor dårligt. Far, hvad er du gang i? Dit hus ser så mærkeligt ud. Der er græs på, hvad hedder det, på gulvet. Der er græs på gulvet. Hvad synes du om det, at der er græs på gulvet? Hvad synes du om det? Ærligt, hvad synes du om det? Hvis jeg står lige her. Kan du sætte den? Hehehe. Nej. Helikopter. Nej. Ej, det ser bare fremragende ud. Jeg vidste, du ville bygge de huse med det blå tag. Hvorfor kan både min far og min mor godt lide de her tårnhøje bygninger? Altså, det er ikke fordi, man skal have pistoler og sådan, at det er krig, og man skal skyde efter hinanden.
Men fair nok, hvis det skal være, altså. Så skal jeg nok Nå, jeg har ingen pil fremad. Oh nej, så pile. Ressourcer. Her må pilene være. Hvor pilene? Hvor er den henne? Hvor pile? Creatures. Nøj. Nøj. Ingen arm. Ringen for pile. Skal have nogle pile. For pilenes skyld. Det er godt nok også lige meget, føler jeg. Man ikke engang kan finde den. Altså, de... Jeg gider ikke mere. Så kan man jo bare lige sige... Far, kom lige ned. Kan du ikke lade være med at flyve? Far, stå lige stille. Det var du ikke engang. Er en kiste. Og ring, hvor er den dårlig? Jeg tænker lige. Det her, det bliver brandsjovt. Hvad far? At far, kan du se, hvad jeg har i min hånd? Ja, jeg har dynamit. Skal jeg kaste? Bang! Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, hvis I ikke har gjort det. Så ses vi i den næste video. Hej.